Vi kommer til at mangle 30.000 faglærte elektrikere for at lave den grønne omstilling. Det kan ikke være rigtigt, at man som kvinde skal dukke op på arbejde hver dag med ondt i maven, fordi man bliver diskrimineret. Female workers encounter a lot of discrimination. We have limited access to quality training. De udfordringer, som vi står med i Kenya, er rent faktisk meget lige dem, som vi står med i Danmark, i form af det her med mangel af investering i vores erhvervsskoler. Vores problematikker var så ens, selvom vi var, jeg ved ikke hvor mange tusind kilometer fra hinanden. Når vi i Danmark mangler hænder, så bliver vi også nødt til at tænke på, at vi skal have færre kønsopdelte roller. Det er ikke dit køn, der skal vurdere på, om du er god til at være smed, industritekniker eller hvad end du vil være. Hvem bygger alle vindmøllerne til den grønne omstilling? Vi mangler 100.000 faglærte.